YouTube. Velkommen til den her lille video, som jeg lige laver. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal kalde den. Måske en update. Det er måske ikke lige den bedste update, som I får de fleste informationer på. Men det er fint. Altså, det er skoledag i morgen. Og ja. Jeg kan ikke spille på min telefon, fordi at jeg kan ikke lige finde en oplader. Og den er ikke mere strøm, jeg kan ikke tænde. Jeg tror faktisk, den er tændt. Nej, nu tænder den, og så står der ikke noget strøm til den her. Lige nu der kan I se mig. Og I kan se skærmen. Jeg synes, det er rigtig fedt, at jeg på, ikke ret lang tid har jeg fået 28 videovisninger på min Harlem Shake. Altså, den der Harlem Shake. Hvis I må selvfølgelig gerne like den, men I må selvfølgelig også gerne dislike den. Det kan jeg jo ikke sige. Det må I ikke. Det må I gerne, altså. Men jeg vil gerne have at vide, hvorfor så, at I har disliket den. Ja. Ja, nu slukker jeg. Men det var bare lige den her lille video. Ja. Vi ses. YouTube.